Hej alle sammen og velkommen til min video. I den her video der vil jeg vise jer den dag vi installerede sådan en affaldsspand eller to affaldsspande fra IKEA. Og I har måske ligesom os, tænker jeg, og mange andre danskere har fået sådan en ny affaldscontainer, altså med to rum, og hvor der er til restaffald og til grønt affald. De er sådan grønt. Det har bare røgnet ud, som er alt muligt andet sådan husholdningsaffald. Men som I kan se her, så startede jeg altså med at google mig frem til at sådan lige kigge lidt på, hvad var der af forskellige affaldsspande på markedet. Og jeg ved ikke, om I, ligesom jeg, handler i IKEA nogle gange, men er der noget, de er rigtig gode til, så er det sådan noget som opbevaring og andre praktiske løsninger. Og jeg undersøgte sådan, hvad var der af forskellige affaldsspande, og de havde altså bare, synes jeg, nogle rigtig gode muligheder, og så også til altså billige penge, fordi nogle af de der affaldssystemer, der var, de kostede sådan noget med 400-600 kroner eller sådan noget, og jeg tænkte, det er ikke så, om jeg ikke lige kunne finde noget, der var lidt billigere måske, og så var jeg inde og kiggede på det her hjemmeside, så fandt jeg den her, så den bestilte jeg online. Vi bor faktisk langt væk fra den nærmeste IKEA, så derfor så var det egentlig billigere bare at bestille online og få det sendt dertil. Så det kom som posten, og som I kan se, så gik vi altså i gang med at rydde op og fjerne alle rengøringsartikler, som vi har under skabet, under vasken, hvor de der affaldsspande, de skal være. Så vi kan se, så var det bare så snavset derinde, og det har også bare været altid sådan det skab, jeg bare havde det allermest, fordi det var altid ulækkert, og ja, så det er ikke lige den fedeste opgave, den her. Og her der sprøjter med sådan noget, ja, det er noget ret skrab ovenrens af en eller anden slags, som jeg engang købte. Og det lugter forfærdeligt, kan jeg også sige. Men lad os prøve at se, og så få samlet den her affaldsspand. One step forward and another back, I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad, girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. I'm
Så er det endelig blevet installeret, og som I kan se, så står de rigtig fint der. De kunne lige være der, så det var bare perfekt. Jeg har lagt mærke til, at der er sådan en lille edderkop derovre på bagvæggen, der er sådan ligesom, åh, retreat, retreat. Den stiller så dejligt miljø, det bliver ødelagt. Nå, men ellers så kan I se, så går jeg simpelthen i gang med at få vasket og rengjort, altså hele skabet. Det kan man lige så godt gøre, nu har vi ligesom fået det hele fjernet langt om længe. Men jeg kan sige, at det sad rigtig godt fast, det skidt, der var derinde. Så det var nogle skrabemidler, der var til for ligesom at opløse det. Og ellers så tænker jeg, ej, nu havde jeg bare muligheden for at få sat tingene pænt. Og det forsøger jeg så at gøre, og sådan lidt praktisk også, sådan, hvad er det, jeg bruger mest, og hvor skal det stå i forhold til at kunne nå det, og sådan, de forreste ting, som man bruger mest forrest, eller hvad hedder det, de ting, man bruger mest aller forrest, og så de andre ting, de kan stå bag os. Og se, så fandt jeg sådan to sjove børste, men jeg vidste ikke rigtigt, det har jeg aldrig nogensinde brugt mig. Vi har vist haft dem længe, jeg aner ikke engang, hvor vi har dem fra. Og der var lige et par tandbørster. De er bare rigtig gode ved de der hjørner i vindueskarm og sådan noget. Så, men jeg kan godt sige, at det er en fed følelse, det der, når man endelig får gjort sådan et skab ren. Og jeg ved ikke, om I er bare super gode til at holde det rent, men det har jeg aldrig været. Det er altid sådan, det der affaldsskab, det bliver bare hurtigt nusset og klamt eller sådan. Det gør det, og nok fordi, jamen, det er madaffald, og jeg tømmer også vores robotstøvsuger derinde, så det bliver også tit hurtigt støvet. Og... Men altså, det er bare med at nyde det, når det så ser sådan her ud. Så jeg tror, den dag i dag, når der går lidt tid, inden vi optog den her video, der nyder vi bare stadigvæk de her skraldespande. Så, men jeg vil bare sige tak, fordi I kiggede med, og så håber jeg, I kigger forbi en anden dag.